video nummer 2, hvor det er min kammerat, der prøver at skaffe noget sne. Han er kørt i navn Sten, så det betyder, at den er blevet bøjet en lille bitte smule. Det er ikke til at se sådan helt vildt. Og den fungerer der endnu, så det... Krunk, krunk. Han synes min sneskaffe, den er lidt kompliceret. Fordi at min, det er bare... Det er jo med splitter og pløk og jern og sådan noget. Hans, det er jo bare brættet, han har fået en klasket fast på sin traktor. Så ja. Han synes, hans det er nemme, for det er bare at køje alt, man kan trække. Hele tiden. Så ja. Tak for denne gang. Og han slukker